Kaffe er en af de mest populære drikke i verden, men derfor er der alligevel mange mennesker, som bliver overrasket over, hvor varm drikken er. Se selv. Der er mange, der ikke ved, at kaffe det er varmt. Men det er det altså. Hvis det er koldt, så smager det ikke særlig godt. Kunne jeg ikke så sige.